Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Close Encounters. Og det er faktisk bedre end jeg huskede det. Jeg tror dengang vi spillede det sidst, der var der bare shot eller heavy shotgun og pump og tag med. Nu der er faktisk alle shotguns der nu har været i spillet. Der er combat og der er tag og pump og charge og drum shotgun og double barrel. Nogle af dem er selvfølgelig bedre end andre. Og det er faktisk meget grinende game mode. Igen, det eneste sådan trælse ved det, det er at der altid er et eller andet hold der sidder til sidst op i en helikopter. Her kan man mest komme op til dem. Det kunne man ikke i det der high explosive. Der er det virkelig OP, de bare kan sidde deroppe og skyde ned. Man kan godt gøre noget ved dem i det her, fordi man har en jetpack, og man har shockwaves, og man har alt muligt. Så det spiller man billigt, og vi... Ja, det gik meget godt. Jeg døde også forholdet med et par gange. Det er lidt uheldigt, når man har en jetpack. Men sådan er det jo. Gik meget godt. Nu får jeg nogle clips af her. Skal jeg lige sige, kode kønne ind i itemshoppen. Jeres item shop ser nok ikke sådan her ud, når det er, at I ser den her video, fordi den er nok lidt pre-recordet. Jeg ved ikke, når den kommer ud, om det bliver, når jeg er på ferie eller lidt før, nu må vi se. Men lige nu er der sådan en dobbelt agent pack. Den er helt ny. Den er lige kommet ud, da jeg spiller. Og den er faktisk meget nice. Så jeg købte både pickaxen sættet her og bare det normale sæt. Men hvis I skal bruge, hvis I skal købe noget ind i item shop, så må jeg meget gerne bruge min kode. Det er kønne, hashtag reklame, hashtag at, hashtag alt muligt. Og så må I selvfølgelig også like videoen og abonnere på kanalen. Så nu snakker jeg ikke mere. Lad os gå i gang. Det er James. James for free. Og så smider man også en jetpack, så kan man... Okay. Så kan man godt løbe rundt uden jetpack. Det kan man også gøre. Solo og så. Drop shotgun. Nej, tak. Nej, seriøst? Ja. Hvordan er den sådan her? Er det meget bedre? Nej, det er måske for højt. Ja, lad den bare være sådan her. Det må være. Nå, og jetpacksen dit. Ej, heavy shotgun, den her sammen. Den er nok god som sådan AR-ting. Den har jeg nok lige med. Der er en combat. Er det det? Jeg har en blå combat nu. Okay. Okay, så er min AR, og så har jeg... Ja. Jeg har min heavy shotgun, så en shotgun, og så har jeg en tag som en SMG. Ej, ja. Men der er også charge shotgun. Er det? Jeg kan nok heller have en tag, så. Jeg kan... Ja, jeg ved godt ikke, hvad jeg skal have. Nej, det ved jeg faktisk heller ikke helt. Det var ikke svært. Jeg tror bare en combat og en pump, det tror jeg er strong nok. Crack. Okay, nice. Der er en combat til mig. Wait. Han er ude i porteren. Der er to. Der er jo en her. Jeg er glad for min... Åh, han har nemlig lige drum en. Kommer flere. Åh, jeg skulle til at bruge den som charger, men det var ikke meningen. Det gør jeg slet. Ja, jeg brugte min... Ja, det var dumt. Ja. Double barrel, okay. Ej, den var strong, hvis man ramte den. Ja, hvis man ramte. Men du havde kun to skud, så man skal have det ekstra. Okay, der er helikopter. Endelig mig. Han du. Okay. Oh, en guld charge. Okay, den tager jeg nok over. Der... Nå, det er et eller andet hold også. Ja, der er... Jeg kan skudde. Okay, bare så. Akad, man flyver højere op. Ja, er du ikke op på taget? Nå. Tag det lige med hernede. Så skal vi så gøre det, og så... Ej, det er pænt meget det samme. Nå, jo. Ja. Cracker en. Cracker en mere. Jeg rammer dem på 9 og 12 og... Det er godt. Ej, der er du ikke død. Nej, jeg har den, han ramte før ved. Jeg spiser fisk. Han er et hug. Det er et andet hold. Der er nogle andre også, ja. Hun har så meget tøj på hende her pige, hun kan også have lidt tør og større top på. Hun er lidt den lille slot hende her. Ja, det er hun da på nok. De skal lige få den med helikopter. Vi er indtil, men lad os gå brænde ham. Er vi ikke inden, så det her? Vi gør det ikke. Går okay. Han død. Nice. Der faldt noget legendary ned. Jeg tror, det var en combat måske. Oh. Så tager han, synes den helikopter der. Han død. Nogen i oven. Jeg kan godt lige få siddet overfor. Nice. Hold da kæft, mand. Han skulle bare ikke dø. Han skulle ikke bare dø. Ja, han skulle bare leve. Oh, der er ikke meget liv. Okay. Nu virker den med frenzy. Ja. Nå, gjorde den det? Ja.
mig. Okay, det er faktisk meget griner game mode. Folk dør meget hurtigt, men jeg går lige det. Ja. Hvad er kills? What? Fint 8 kills? Ja. En. Sådan. Det er jo faktisk 4,5 i gennemsnit. Ja. Yay. Jamen, det er en team effort. Ej, du fik mere end en. Nej, jeg fik en. Og to assist. Nej, for du fik ham der, der var oppe. Og så nakkede du den næste sidste her. Der står her. Jeg har kun havde en. Det er fordi, den er bug, for du har rebootet for mig. Få en ny mode. Få en ny mode. Den er rigtig mærkelig. Det er sådan noget det hedder det der Geometry Dash. Ja, det er rigtigt. Hvor er du på den fra? Fra PlayStation. Fuck, men seriøst, hvorfor har jeg ikke en PlayStation? Altså, dansen er virkelig ikke. Jeg kan godt lide musikken til det. Dansen er mærkelig. Geometry Dash. Det er så dumt, sådan en tongue twist til sidste gang. Geometry Dash. Ja, det er mærkeligt navn. Fuck, det var jeg god til. Det er fucking stenere spil. Han nok. Nice. Om den var på trappen, han hele. Kaldet. Åh, fuck. Nice. Det var meget heldigt, det der. Hvad så, Leo? Jeg prøvede at skifte til min SMG, som så var en anden shotgun, og så var der selvfølgelig det der reload-tingling på. Nå, ja. Og så skulle en chopper. Ja. Yeah. Men det gider vi ikke. Nej, det bliver ikke sådan taber. Der er nogen herinde. Åh, oh, fuck. Den sidder her, what? What the fuck? Hvor er der en charge shotgun? Hov. Nu har jeg dobbelt rubber. What? Man tog rubber. Ej, han vil meget gerne loot. Clean up for you. Ja, han vil meget gerne loot. On combat. De står højt. Ej, jeg rammer ham ingenting. Nej, det er fint. Han er død for den. Jeg glemte for ham lidt. Nej, hvor er dum. Nej. Nej, det var det ikke. Det er uheldigt. Jeg har taget ham som 5 milliarder gange. Han brugte top barrel. Nej. Jeg glemte ham. Det var ikke mit proudest moment. Det holdt det, det siger du, jeg døde af fall damage. Jeg har en jetpack. Du skulle se, hvor mange gange jeg ramte mig. Sådan, jeg tvæver et helt magasin. Ja, det var da ikke gønt. Jeg har to flopper, som det gør, fordi jeg har noget andet healing. Jeg skriver det. Er nok. Nice. Kom, fucker han lige på mig. Ja, fuck. Fuck, jeg synes, det er sjovt at tagge dem op, hvis vi finder ikke mere afstand. Er han low? Meget low. Hvor blev han ikke? Nede. Jeg går ind. Godt gjort. Tak. Hvad er der kun én? Ja, det forstår jeg heller ikke helt. Okay, jeg tror ikke folk døde så hurtigt. Nej, det tror jeg egentlig heller ikke. Hvad fanden laver du? Jeg er bare på vej op. Skybase allerede? Ja, men jeg har ikke rigtig noget at... Allerede, wow. Jeg kan bare få dem sidst ud i stormen med shockwaves. Ja, under dig. Han går efter at spille efter. Hallo? Seriøst? Han er allerede i gang. Advarsel. Ja, han har gjort det. Ej, sådan ryger sig. Hvor er den? Han var helt derop, op på hans gamle base. Ja. Jeg prøver at skyde mig. What the fuck? Du sidder derop? Ja, det er meget optimistisk. Ja, han bare nakker ham så. Han er lidt irriterende. Ja, han vil ikke bud på noget sjov. Var det værd at prøve så meget? Han prøvede rigtig meget. Ja, men jeg har ikke lige sjov ting sådan til at... Ja, har du noget ikke noget at lave? Nej, mangler lidt nogle klinger eller et eller andet. Ej, der er noget. Altså Skybase vi laver, eller hvad? Det kan jeg godt for. Okay, han pusher mig med. Han er intet OB. Og det er mere end en. Et hold. Et to hold. Nok ved to. Et fra hver hold. Er lidt langsom. Tre hold. Og der er en foran dig også. Det er der også. To. Oh, fuck. Hvorfor er der så mange? What? Der er mange, mand. Okay. Okay, jeg prøvede at spare på alle mine ting. Åh, det er lidt uheldigt. Det der ved jeg ikke, hvad der er, jeg synes er. Nej, hvorfor kom jeg ikke det første? Det er lidt ikke. Ej, det er også. Det er fandme uheldigt. Det er rigtig, rigtig ægget. Ej, det er også det er ikke optimalt game, det der. Fordi jeg lavede helikopter. Det er to solo-helikopter, der er. Nej. Alene. Back. Han er meget nødvendig. Nice. Very nice. Der er to. Correct. Nice. Skide godt.
Ja, det er ikke det, når man sådan... Man skal ikke skifte for meget mellem shotgun, for det der delay... Nej, nej, det er derfor, man behøver ikke have så vildt mange af dem. Fordi nej. Det har du brug for. Hey! Han skulle lige tjekke... Det er uheldigt. Den sur nu, for jeg trykker mig med en fejl. Jeg tror, jeg skal reload. Nej, det gør man jo ikke på den samme, det ved jeg ikke. Nej, det gør man ikke. Det er en guldkampan. Hvilken guldkampan? Den er holdt i hånden. Ej, jeg troede, jeg fik den! Nej! What? Han cracked! Åh, yeah. Der var den langt ned. Nå, jeg tog den damage. Så er fast i sin egen stær. No. Nice. Fuck det, jeg elsker bare at tage 5, 6, 5, 5, 8, 5, 6. Ja, men jeg gør det samme. Bare med 11, 12. Bare, man kan lige så godt gøre det. Jo flere gange du gør det, jo mere. Det er rigtigt. Hold on. Wait. Der er folk her? Ja. Jeg kan godt lide, at han bare bygger, ja, men... Han healer jo bare for det, så han havde en fisk. Ja ja, bare miner i det. Hvad vil du nu, hva? Ej, han kan ikke meget liv. Nej. Eller hvad? Ja, der er to. Oj. Oh. Det er snart. Jeg har glemt at trykke. Det nej, for jeg brugte jeg brugte shockwave. Ja. Det giver faktisk ikke nogen mening, nej. Close encounter, shotguns and jetpacks. Take flight and blast away to win the day. Det er faktisk, at jeg har fået den besked i dag. Han dræbte mig ikke. Det er godt. Ah. Fået en shotgun. Det er godt. Ja, ham. Så jeg går bare lige igen. Er ham? Ja, han gav mig en shotgun. Jeg banker mig at dræbe mig, gør det! Man er udenfor. Ej! Så jeg ved ikke, hvad man skal gøre ved ham. Han dør. Jeg giver ikke teaming. Jeg giver det ikke. Han minder sig der. De er døde. Nå, vent, du er dræbt. Jeg fik begge to, men der bliver. Der er bag. Stop. Stop, hold op. Stop. Ingenting. Men jeg kan godt bruge shotgun. Nej, fuck. Han er 8 HP. Han er 8 HP. Jeg føler også, at jeg var den millisekund for at lige poppe op der. Ja. Yeah. Pack slowly recharges fuel. Nå. Det vidste jeg ikke. Det vidste jeg ikke. Jeg kan ikke se, hvorfor han ikke markerede med. Jeg ved ikke, det gør den jo. Det stopper jo næsten noget tid. Der. Må finde noget. Der, fandt den. Okay. Ingen match til at bygge. Der sad han. Oh. 200 right in the head. Har du... Oh. Oh my god! Jeg har lige skidt en så ordentlig stor skid. Nice. Oh my god. Ej, jeg kom ikke på. Han er cracked fisker. Der løb faktisk. Jeg bare jagtede hans ven hele tiden, han gad fandme ikke lege med mig. Prøv at lege, kammerat. Huha, for er der en bil op på en lygtepæl? Parkerer du din bil der? Nej, det gør jeg ikke. Det er lige sådan... Græsparkering. Det er ikke... Jo, hvis det ikke bliver opdaget, så er det nok. Og fuck, jeg lige på. Åh, fuck. Han står inde i min stær, selvfølgelig. Nice. Masser af liv. Blind. Og der er egentlig... What? Han er ikke en gamer, han. Hvorfor er der en kat oppe i lugtepinden? Ja, men katte de mange steder. Ja, det er det. Han forfatter ikke så meget udenbart. Nej. Og der er nogle skyvæser, ja. Okay. Hvad er det, hun lige åbner op lige der og kigger dernede? Okay, du slager lige nu. Det er skide godt. Jeg laver ikke så meget det igen. Chickens, woo! What? What? Jeg er hun cracked. Åh, hun er død. Og de to oppe i helikopter. Hvor meget kan... Den rører da lidt. Nå, de... Var det dem? Ja. Yeah. Jeg havde også ikke noget. I keder sig. Ja, masser af match, tænker jeg. Oh. Ej, de keder sig. Han får mig selvfølgelig mig ud.
Nice. Jeg dør i zonen. Jeg overlever. Sådan. Jeg ved, at jeg ikke havde det der. Jeg tror, han kom til at skyde på en smak. Han shockwave bare direkte op, og så får han mig vold langt ud i zonen. Ej, det er godt, du lige ramte lidt i det game der. Ej, det gjorde jeg ikke. De andre var for dårlige. Du fik 13-14 kills eller sådan noget. Ja, den sidste var ikke. Det er fint. Det tæller. Ej, de var irriterende. Han sidder lige derinde. Åh, oh, han har meget liv. Han død. Jeg har den ikke. Jeg stopper, hvor gør der. Det er mere det der sjov. Nå, okay. Så du må lige vente på, at jeg er færdig. Nej. Ikke gør det. Nå! Fortjent. Overhovedet ikke, men... Jeg tror selvfølgelig, at han er bare knocked. Så han har en buttmark hot sted. Jeg kommer bare lidt tilbage. Ja. Han var sgu fandme langt, jeg vil ikke lige... Jeg nakker ham i lazy. Lol, hvad? Ja. Jeg kunne have en kæmpe kant bare chokke ved, der er væk, og så tage den selv. Nej. Kan du huske dengang, og det ved ikke, om du spiller dengang, hvor man kunne shockwave en lame, og så fik man dobbelt mats. Eller dobbelt alt, ikke? Det kan altid. Jeg ikke huske, nej. Ja, lidt. Dobbelt jeg kan ikke huske, jeg kan ikke huske, det var en shockwave, man skulle bruge. Jeg kan godt huske, der var en eller anden måde at få dobbelt på. Hun er virkelig ved. Oh. Hej. Hej. Jeg skulle til at prøve pickaxe inden, men så jeg så... Ja, det kunne gå rigtig galt. Der er to liter bag os. Ja. Du ramte tre. Nice. Det var det, der gjorde forskellen. Hun har fået mere. Det her gang kommer her. Er det ham? Så kunne jeg have kraftet den væk. Galler stod. What the fuck? Ja, ja. Crack. Kom, ja. Den anden, han var også cracked hård. Okay. Nogen derovre. Yes, five lies. Ja. Åh, oh, fuck, han prøvede virkelig meget fisk. Han skulle bare have dig med. Oh. Nice. Og oh, dem tog over ved helikopteren. Bare lige, hvis du mangler launchpad, så har jeg 11. Har du 11? Ja, så bare lige hvis nu, du lige skulle mangle, så. Ja. Det ved jeg ikke helt, hvad det lever. Jeg kommer lige ned. Jeg crackede den ikke. Skal det være? Han ramte. Hvid igen. Hvid igen. Jeg vil lige komme lidt mere op. Skal du passe på, at du ikke falder ned i et øre. Wait. Ramte han, og han er nød. Farvel! Han er nød. Ja, han er nød. Han dør for dem. Eller hvad? Den er han i vand, måske. Det er ikke, de kan ikke få mig alligevel. Nej, ikke han kom. Nå, hvad vil du gøre med de her? Jeg vil hide jack ham med en shockwave. Hvor får han ud af, at jeg skal spille på det, så er det han? Jeg har ud. Ja, nej, er død. Nå, nice. Jeg vil ikke lige hælde den til luften, men har jeg den vejnet af hovedet til den der? Det har jeg. Sådan. Nu tror jeg, ja, men de sidder i helikopter. Jeg tror ikke, de har kælde. De sidder bare deroppe, altså. Ja, og vinder de. Nej. Nej, det gør de ikke. De grinder anden plads, så gør de. Ja, de gør. Oh my god.